på sådan en måde, at vi helt fra januar af i aktivitetsgruppen har haft nogle fortællegrupper, som vi kalder det, hvor vi snakker om, hvad er teater, og er der nogle oplevelser med teater, som man vil fortælle de andre om. Og så snakker vi også om, hvis vi skulle lave et teaterstykke i aktivitetsgruppen, som vi kunne vise rigtig mange mennesker, hvad kunne sådan et teaterstykke handle om? Og på den måde, der kom der rigtig mange stikord og sætninger og stemninger, som vi har samlet sammen. Og hele teaterstykket vil vi, det er faktisk blevet til på grund af, at brugerne de har sagt alle mulige forskellige ting, som vi synes var vigtigt at skulle med. Og det passer så med den her titel, som hedder Kærlighed på Nørrebro, blev det til. Så teaterstykket er skrevet ud fra fortællegruppernes sætninger og ord og stemninger. Og nu glæder vi os til at vise stykket. Velkommen til! På Nørrebro står der en kvinde og venter på bussen. Det er Pia Kjærsgaard. Hun venter på bussen på Nørrebrogade. Der kommer flere mennesker til busstopstedet, som også skal med bussen. Der kommer også en pakistansk mand gående hen ad Nørrebrogade. Nej, du skal ikke finde på noget. Det gør jeg. Det gør jeg. Der er meget mylder på Nørrebrogade, så han har lang vej hen til bussen og er spændt på, om han kan nå den. Han har god tid, og han stiller sig, den pakistanske mand, ved siden af Pia Kjærsgaard. Den pakistanske mand henvender sig til Pia Kjærsgaard og siger, jeg er blevet udvist af Danmark. Den pakistanske mand siger, jeg kan ikke bo i Danmark mere. Pia Kjærsgaard siger, nå da, hvor skal du så hen? Han fortæller Pia Kjærsgaard, at jeg skal til Pakistan. Pia Kjærsgaard fortæller ham, at hun synes, det er meget langt væk. Den pakistanske mand siger ja, og det er en meget, meget dyr rejse. Tror du, jeg kan få rabat? Siger den pakistanske mand. Pia Kjærsgaard siger, jeg tror godt, du kan få rabat. Pia Kjærsgaard siger til den pakistanske mand, jeg synes, du skal spørge chaufføren, om du kan få rabat. Nej, det kan du ikke. Der bliver lidt stille. Det kan jeg ikke tro på. Og Pia Kjærsgaard kigger nu op og ned af den pakistanske mand. Så siger hun til ham, du er ellers en flot fyr, hva'? Den pakistanske mand bliver lidt forlegen og smiler. Og så siger han, jo tak. Og det skal komme fra dig, siger han til Pia. Så siger han, jeg står også og bliver lidt lun på dig. Og endelig kommer bussen. Hej Martin. Nå, slut, så er der ikke mere. De kigger hen ad Nørrebrogade, og de kan se, at bussen er på vej. Så er den slut, så er der ikke mere. Og sidste år, så er festen slut. Så er der ikke mere. Nej. Det kan jeg jo se, stolen. Så er der ikke mere. Og selv. Så er du ikke med. Nej. Det kan jeg stolen. Så er der ikke med. Og selv. Og så giver det nu med det. Bussen er lang tid om at åbne døren, så de venter på at komme ind. Nu siger Pia Kjærsgaard til den pakistanske mand, husk at spørge chaufføren, om du kan få rabat. Husk at spørge chaufføren. Ja, det kan du se fra stolen. Om du kan få rabat. Okay, kan jeg få rabat til Pakistan? Det er ikke noget for en. Hej, tønter. Hej. Den pakistanske chauffør siger, nej, du kan ikke få rabat til Pakistan. Får du ikke rabat? Jeg har kun bananer.
Han er klar til at sælge billetter, men den pakistanske mand beslutter sig for, at han ikke vil med bussen. Han er med. Han siger til Pia Kjærsgaard, så vil jeg hellere invitere dig på café. Det er. Hvad svært er du her, Kasper? De andre passagerer hopper ind i bussen, og bussen kører sin vej. Han er meget stærk. Det er så, han er med. Han er med. Peter Cola. Han er meget stærk. Hvad fanden er du herude? Nej, det er den bedste, mand. Jeg har den her. Rolig ved at kigge den ud. Pia Kjærsgaard bliver rigtig glad for, at hun er blevet inviteret på café. Så de går sammen hen ad Nørrebrogade på fortorvet for at finde en hyggelig café. Den her vej. Det er den her vej. Nu spørger han Pia Kjærsgaard, er det den her vej? Jo, den her vej. Tøller er meget stærk. Det er meget stærk. Og da de finder den hyggelige café, Han er meget venner. Ved du han? Tøller er også en ven. Det er med. Ved du han? Tøller han er bedst. Det er min ven. Nej, der er lidt trængt på caféen, så servitricen viser dem plads ved bordet. nej, stikken er farlig. Nej, tror du hun stikker på? Nå, så har du ikke med. Så. I caféen sidder der en herre, som nyder et glas vin. Og en anden gæst sidder med et bærbar computer. Ved et andet bord sidder der nogle unge mennesker og nyder cola og iPad. Servitricen kommer hen til deres bord og spørger, hvad Abdul og Pia Kjærsgaard kunne tænke sig. De bestiller begge to et glas hvidvin, og Pia Kjærsgaard vil også gerne bede om et glas vand. Abdul viser nu Pia Kjærsgaard nogle billeder på hans telefon. Hvad er det nu, du hedder, siger Pia Kjærsgaard. Han fortæller, at han hedder Abdul. Pia Kjærsgaard kommer til at grine lidt. Jeg tror, hun synes, det er et sjovt navn. Herren, der sidder og nyder et glas vin, rækker hånden i vejret. Han kalder på servitricen. Han vil gerne bede om et glas vin mere. Så ringer Abduls telefon. Det er bedstefaren, der ringer. Hej, det er bedstefar. Bedst. De snakker lidt om, hvordan det går. Hvordan går det? Har du fået 4 børn? Bedstefaren spørger, om han har fået børn. Abdul ser lidt forvirret ud. Han tænker med, at bedstefaren har travlt med at høre, om han kommer hjem og spiser aftensmad. Kommer du hjem og spiser aftensmad? Nej, det gør jeg ikke. Goddag. Abdul fortæller, at han er på café med Pia Kjærsgaard. Ja, jeg er på café med Pia Kjærsgaard. Det er godt. De slutter samtalen og siger farvel. Farvel. Servitricen kommer hen til Pia Kjærsgaards og Abduls bord. Nu tilbyder hun den flæskesteg sandwich. Abdul han er interesseret i at høre, om flæskesteg sandwichen er halalslagtet. Vores grise er altid halalslagtet. Servitricen fortæller, at svinekødet på caféen altid er halalslagtet. De bestiller flæskesteg sandwich. Nu begynder Pia Kjærsgaard og Abdul at tale om børn. Abdul fortæller, at i hans familie er der mange børn. Pia Kjærsgaard fortæller, jeg synes vi skal have 4 børn. Nu vil Pia Kjærsgaard høre, hvor gammel Abdul er. Hvor gammel er du, Abdul?
Abdul tænker sig lidt om. Det er svært. Så fortæller han, at han er 46 år. 46 år. Og jeg har aldrig kysset, siger han. Så siger Pia Kjærsgaard, det er da på tide. De tager hinanden i hånden hen over bordet. Og nu beslutter de sig for at flytte sammen i Danmark. De rejser sig fra caféen af og går nu ud på Nørrebrogade for at kigge på lejlighed. Hallo. Okay. Lejligheden er helt ny. Man kan se, at ejendomsmægleren er der stadigvæk. Så er det flot, Birgitte. Vi får lige til de flotte derovre. De har fundet sig en lille dejlig lejlighed på Nørrebro i det gule hus, hvor de er flyttet ind. De har nogle få møbler, og de sidder nu i stuen og taler om deres indretning. Det er meget vigtigt for Abdul, at tingene skal stå ordentligt. Pia Kjærsgaard spørger Abdul, hvor skal sofaen egentlig stå? Abdul holder fast i, at sofaen skal stå foran fjernsynet. Og Abdul fortæller også Pia Kjærsgaard, at han synes, det er vigtigt, at de skal have et fjernsyn i soveværelset. Nu begynder Pia Kjærsgaard igen at tale om børn. Vi skal have nogle børn, Abdul, siger hun. Og pludselig vælter det ind med bedsteforældrene fra deres familier. Bedsteforældrene kommer på besøg hos Pia Kjærsgaard og Abdul. De er vrede. De er vrede. Og du skal ikke komme med det hele. Du skal ikke... Den ene bedstefar siger til Abdul, du skal ikke gifte dig med hende der. Nej, du skal ikke gifte med hende. Hvad skal jeg svare? Og så er det, at Abdul siger, vi bestemmer selv i vores liv. Vi bestemmer selv i vores liv. Vi har valgt at flytte ind i vores lejlighed sammen. Og vi bestemmer selv, om vi vil bo sammen. Bedsteforældrene siger, at hvis I vil bo sammen, skal I også gifte jer. Nej, du der! Nej, Abdul siger, at vi bestemmer selv. Tak i dag. Nu går bedsteforældrene, de er stadigvæk vrede. Lene, kom så. Hvad er jo fejltagelse på motoren? Pia Kjærsgaard fortæller nu Abdul, jeg er forresten gravid. ja det. Ja det. De får deres første barn, og det er Ahmed Ole. Abdul spørger nu Pia Kjærsgaard, er du sikker på, at jeg er faren til det barn? Pia Kjærsgaard siger, ja, hun er sikker. Og jeg er forresten gravid igen. De får deres andet barn, Det kan vi ikke se. og det er Karina Medina. Abdul spørger igen, er du sikker på, at jeg er faren til det søde barn? Sikker på, at jeg er faren til barn. Pia Kjærsgaard siger igen, ja, det er jeg. Og jeg er forresten gravid igen. Denne gang får de Lars Tviskæg. Hvem er det? Nej, det er dig!
Og Abdul spørger endnu en gang Pia Kjærsgaard. Er du sikker på, at jeg er faren til det barn? Pia Kjærsgaard er stadigvæk sikker. Hvortil hun siger, jeg er forresten gravid. Og nu får de deres 4. barn. Det er Naila Leila. Nu har de fået deres 4 børn, og Abdul spørger endnu en gang Pia Kjærsgaard, er du sikker på, at jeg også er far til det barn? Sikker på, at jeg er far til barn? Ikke. De har det alle godt, og de lever et dejligt liv på Nørrebro i mange år. Det er en dejlig familie, og de hygger sig med hinanden. Da der er gået mange år, beslutter de sig for at rejse til Pakistan for at blive gift. De tager toget ud af Danmark. Goddag. Nå, Martin. Jeg er helt klar. Goddag. De kommer til Pakistan. Der er mange mennesker med toget. Alle bedsteforældrene tager dem imod dem i Pakistan. For nu skal der være stor fest. Der skal være bryllup. Og de holder en dejlig bryllupsfest med mange glade mennesker, der danser. Efter mange år, og brylluppet er selvfølgelig slut, og efter mange år, rejser de tilbage til Danmark, hvor de flytter på plejehjem. Tag mod dublet kæreste, her havner omkring og i sol. Når jeg bliver gammel, skal bunden være så fuld af liv, der hvor havet slår, at du kan fange en fisk, som en dreng med et blind og husk. Når jeg så vil jeg sidde på vejen, her vil jeg slå ind over månen og spise andre hus og en lange løgnhus. Hey Peter, du venter jeg hvad dagen, når jeg er nået.
Vi har Jette Jensen som Pia Kjærsgaard. Vi har Johnny som Abdul. Op og stå, Johnny, så vi kan se dig. Klap af dig. Vi har servitrisen, det er Gitte. Vi har nogle buspassagerer, det er Faisal og Lis. Vi har en buschauffør, det er Hasnain. Vi har nogle cafébesøgende herovre, det er Anders og Peter og Jovina. Vi har en anden gæst, der er i rødvin, det er Christian. Vi har 4 børn, det var Lars. Det var Annelise. Det var Karina. Og det var Faisal. Vi har nogle bedsteforældre. Det var Reno. Og Faisal. Og det var Hasnain, den sure bedstefar. Og det var bedstemoren, der blev hjemme. Det var Randi. Tak skal I have alle sammen. Dejligt. Vi kunne vise det for jer. Tak for i dag.